Hvad sker der, når to iværksætterkonsulenter og en kop kaffe mødes i en have i Nordborg? Få svaret og masser af inspiration i en hyggelig sommersnak. Hej. Velkommen i min have her i Nordborg. Jeg har inviteret Enis og Kim på besøg til kaffe i dag, fordi jeg kunne godt tænke mig at vide lidt om, hvorfor de er gået i gang med podcasting, og hvad de egentlig håber, at det vil gøre for iværksætterkulturen i Sønderborg. Er I klar på en lille snak her? Det lyder hyggeligt, ja. Ja. Jamen, jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvor kom ideen egentlig fra til at lave podcasts? Jamen, den udviklede sig egentlig meget organisk. Vi åbnede sidste år i-studie. Ja. Og der var det egentlig meget naturlig proces med at lave det her i-studie. Jamen, når vi nu får sådan et fantastisk sted at være, så skal vi også udnytte det. Et for både at vise iværksætterne, hvad det kan bruges til, men også for, at vi selv kan være med til at fortælle alle de her gode iværksætterhistorier, som vi har i Sønderborg Kommune. Og hvad er i-studie? I-studie, jamen det er et SoMe eller podcaststudie, vi har lavet nede i kælderen ude ved Sønderborg Vækstråd, domicilet, som iværksætter og lejere ved domicilet kan bruge, som de lyster. Og vi har jo erfaret indtil videre, at det både er blevet brugt til podcast, men også til andre videoer, til sociale medier, til billeder, fordi at der er jo egentlig mulighed for, der er jo et greenscreen dernede nu, men ellers så er det jo egentlig nogle rigtig gode rammer til at lave forskellige optagelser til sociale medier og podcast. Ja, og det kan de også få lidt hjælp fra med jer, hvis de kan. Ja. Altså vi står altid, ligesom vi egentlig gør altid, klar med råd og dåd, og er også, når virksomheder for eksempel gerne vil i gang med podcast, skal vi også til rådighed med råd og vejledning. Vi var så privilegerede at være på et fantastisk podcast-kursus i København med nogle af de førende inden for podcast i Danmark tidligere på året, og det var mega inspirerende og lærerigt. Ja. Så det var... Og det lærer I så videre til iværksætterne er spændende. Hvad manglede I egentlig, eller savnede siden I tænkte, nu er det altså tid til at få en podcast ved Vækstrådet? Altså, i vores daglige arbejde er vi jo i dialog med alle mulige forskellige iværksættere, og vi får jo de der gode historier, når vi taler med iværksætterne med, jamen, hvordan gik det fra en idé til lige pludselig at have den første kunde, eller de første 10 kunder, og vi vil jo gerne viderebringe den her historie, fordi det er jo nogle gode oplevelser, mig og Kim, vi har i vores arbejde, og det er jo fedt, men vi vil også gerne have, at resten af Sønderborg, de får indblik i, jamen, hvad rører det sig egentlig inden for iværksætteriet i Sønderborg? Ja. Så det er jo den måde, vi gerne vil komme ud over rampen med de her historier, for dem ud at leve. Ja, og noget af det, vi lærte i København, det er faktisk også at gå endnu mere i dybden, så vi startede et nyt koncept, hvor vi har lavet den første med Carlsen Barbershop, hvor vi går ud i byen og laver deciderede reportager. Vi er jo gerne tæt på iværksætterne. Ja. Og afspejle deres hverdag, så der var Elis i stolen og fik en god behandling. Emil dernede. Og de fik en god snak omkring det her med at være startup, og det her med at være iværksætter og franchise-tager. Ja. Så, og I mener, det er noget, der er vigtigt podcasts i dag? Podcast, og det viser alle tallene, det er måden, man kan sige, man får sin egen kanal, og hvor folk de lytter til podcast i bilen. Noget der også er på vej frem, det er videopodcast, hvor den måske kører på fjernsyn derhjemme, mens man går rundt og går rent. Ja. Så kan man nogle gange kigge, og man kan nogle gange bare lytte. Så podcast er også noget, der er i udvikling, og man forventer, at videopodcast vil blive endnu større, så derfor er det også naturligt. Så det er virkelig vigtigt, at folk begynder at have forståelse. Ja, spændende. Nu har I jo 2 formater til jeres iPods, eller her. I laver noget i studiet, og så er I ude på farten og laver reportager. Hvad går det ud på? Hvorfor 2 formater? Jamen altså, ideen med reportagen, som Kim også sagde, det er jo, at vi kan komme ud til virksomhederne, og hvad kan man sige, snakken bliver lidt mere naturlig på, jamen, de omgivelser, man er i. Ja. For eksempel nu var jeg nede ved barbershoppen, så kommer der en naturlig snak omkring, jamen, hvordan er den indrettet? Ja. Hvilken følelse vil man gerne have, når man er dernede? Ja. Det er jo meget mere naturligt, end hvis vi taler om det i vores i-studio. Ja.
Og så er der også noget med, at vi vil jo gerne vise, at der går døren lige over i kameraet. Det gik lige. Vi vil også gerne vise hele Sønderborg. Ja. Det vil sige, det er også vigtigt, som nu her, hvor vi er i Nordborg. Ja. Det er også vigtigt, at vi kommer ud og afspejler livet i hele Sønderborg Kommune. Ja. For det er utroligt iværksætteri, der er i gang i hele Sønderborg. For Nordborg i nord, Kajnes i syd, Ringnes endnu mere i syd, og Sten, Kværs. Vi skal kunne dække hele Sønderborg Kommune, og det har vi et ønske om. Så derfor skal vi også ud og lave reportagen derude, hvor det tingene sker. Ja, og der er stor forskel på, hvordan udtrykket bliver af de to forskellige formater. Ja, fordi, som jeg egentlig var inde på, lige pludselig flytter vi os ud på iværksætternes hjemmebane, og det giver bare noget autenticitet over fortællingen, og det bliver noget mere afslappet. Ja. Og det er egentlig det, vi vil jo godt vise et ærligt billede af iværksætterne, men vi tror, det bliver mere naturligt afslappet. Ja, altså de er jo også lidt mere selvsikre i deres egne rammer, end for at komme ud til. Ja. Det kan man også diskutere. Mere autentisk også, vel? Ja, det giver god mening. Hvad håber I på, at folk sidder tilbage med bagefter? Ja, altså vi er jo lige gået live her med vores YouTube-kanal, og vi startede jo egentlig et andet format i starten, men så udvikler det her sig jo også organisk, og det er jo det, alting gerne skal. Så vi nu egentlig er derhen, hvor vi har konceptet, faktisk det her Startup Talk Sønderborg, eller Startup Talk Sønderborg reportage. Og det vi gerne vil gerne inspirere. Vi vil gerne give en masse folk mod gå og sige, at det der med iværksætteri, det er også noget for mig. Ja. Ja, og det er jo, vi vil jo også gerne have, at man står med den tanke, der hedder, jamen hvis hun kan, eller hvis han kan, så kan jeg også. Ja. Altså, fordi at for nogle mennesker er det bare langt væk at starte noget selv, fordi de aldrig har prøvet det før. Men hvis de så kan spejle sig i nogen, som virker genkendelige på forskellige måder, jamen så kan det måske gøre sådan, så at de her barrierer, de ikke er så høje alligevel. Ja. Og at de har lettere ved at starte. Og det kunne også give dem mod til at komme og se jer, lave en aftale med jer om at komme ind og se jer. Spændende. Hvorfor lige her? Hvorfor i Sønderborg? Hvorfor er det vigtigt, at det lige her, det sker? Men Sønderborg har så meget at byde på. Ja. Og det er jo en af de ting, da jeg flyttede tilbage fra København af, og skulle tilbage til Sønderjylland. Jeg er ikke opvokset i Sønderborg, men for mig var der ikke noget alternativ til at vælge Sønderborg. For Sønderborg er for mig en dejlig lille storby. Den har alt at bygge på. Vi er multikulturelle. Universitetet gør, vi er multikulturelle. Der er utrolig mange spændende spisesteder. Der er skøn natur. Nu har vi fået Nordborg ferieresort. Vi har så meget at bygge på i hele Sønderborg Kommune. Og det skal vi da være stolte af, og også vise frem på den måde. Så det... Ja, og der er jo ingen tvivl om, at der også bliver gjort rigtig meget i forhold til iværksætteri i Sønderborg. Og det vil vi jo også gerne vise udad til. Fordi at det er jo noget, jeg heller ikke selv var opmærksom på, inden jeg kom til Sønderborg. Hvor det er, at nu når jeg er kommet til Sønderborg, så er jeg blevet mere opmærksom på, jamen, hvor meget der lige bliver gjort for iværksættere. Ja. Især fra starter på Sønderborg. Men altså, der er en stor bevågenhed omkring iværksætteri, og vi har brugt rigtig meget energi på iværksætteri. Ja. Og det vil vi gerne promovere. Ja. Og Stier er jo lige startet ud fra SDU, og dem har vi jo et super godt samarbejde med, hvor Stier er meget smal i deres tilgang, og det er rigtig godt, fordi så er det nogen, de kan virkelig gå i dybt med, der er teknisk kompliceret og sådan noget lignende. Hvor vi egentlig ved Sønderborg Vækstråd, vi starter op Sønderborg Vækstråd, vi er der for alle iværksættere. Ja. Vi er for kunstneren, der arbejder i mosaik eller måske maling. Vi er der for butiksejeren, vi er der for frisøren, ja. vi er der for alle. Ja. Og det vi ikke har svar på, det kan vi i hvert fald hjælpe dem med at finde svar. Ja. Spændende. Jamen, jeg tænker, at I har dækket en god snak her om iPods. Så tak, fordi I kiggede forbi min have. Og her i Nordborg. Det er så skønt her. Hvis man kender Maj-Britt, så allerede nu, så kan man fornemme Maj-Britt næsten i hver en hjørne. Jamen tak. Men beskeden er vel, at næste gang der er nogen derude, der sidder med en idé i maven, så er det om at lytte til Startup Talk, når det nu bliver
sat i gang. Det er i gang, ja. Og lad dig inspirere. Og så tage fat i de 2 herrer her, som er formidable til at hjælpe iværksætteren. Tak fordi du vil se. Jamen, altid. Find alle Startup Talk podcasts lige der, hvor du plejer at finde dine podcasts.